Godmorgen venner, og velkommen til en ny vlog her på min kanal. Jeg står lige og gør mig klar til, at jeg skal i skole. Men inden jeg fortæller for meget, så skal jeg i hvert fald sige, at den her video er i samarbejde med Pilgrim. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer nogle af mine yndlingsstyles frem for deres sommerkollektion, som de har lanceret. Jeg har blandt andet taget deres øreringe på. De er så fine med det her lille sådan sparkling detalje, og så er de sådan ellers helt almindelige sølv. Virkelig fine. Jeg har både den lille og den store i. Ej, jeg elsker sådan at matche dem, når det er sådan, ej, så flot. Den her, den hedder Star, hvis nogen gerne vil tjekke den ud på deres hjemmeside. Og det er jo virkelig et hverdagslook for mig. Der er jo ikke noget sådan helt bling-blang over det andet, men jeg synes, det lige giver lidt sådan sparkling til hverdagen, og det elsker jeg. Men det her, det har jeg jo set mig i før-agtigt. Ikke lige de her øreringe, men det er noget lignende, jeg godt kunne have på, fordi det er meget sådan standard for mig. Men senere i aften, der har jeg en god aftale, hvor jeg lige vil style sådan smykkerne fra den nye kollektion, sådan lidt fra dag til aften look. Det glæder jeg mig til. Blandt andet er der lanceret sådan nogle her smukke sommersmykker. Virkelig, virkelig flotte. Solen er på vej op, så jeg kan se, at det nok skal blive en dejlig sådan solrig dag. Det håber jeg. Jeg ved faktisk slet ikke, hvad de har lovet. Men selvom vejret sådan er godt for tiden, så er det sindssygt koldt. Det synes 1 grad. Hvad er det for noget? Jeg har sat mig her ved spisebordet med min computer, jeg skal lige læse lektier til i dag. Jeg har nemlig 2 artikler for, så det skal jeg lige have læst, fordi det er pinligt at komme uden at have læst, og jeg bliver ikke klogere af det, så det får jeg lige fikset. Men jeg læser altid om morgenen, det er sådan min måde at gøre det på, fordi så kan jeg huske det direkte, når jeg kommer, og så er det ikke, når jeg har læst den om aftenen eller et eller andet. Og så har jeg altså lavet mig noget morgenmad, det er den nye skyr med... er det passions? Nej, det er mango og et eller andet. Der er mange, der siger på TikTok, at den skulle smage af Danomino yoghurt. Men det må vi se, om den gør. Men virkelig lækkert, så det skal jeg lige spise, imens jeg læser. Og hvis der nu er nogen, der sidder derude og bliver virkelig i tvivl om, hvorfor jeg pludselig skal i skole, når jeg er i praktik, så vil jeg lige fortælle jer, jeg har sagt det til jer før, men jeg der ikke ved det. Så når man er i praktik på pædagoguddannelsen, så er der sådan nogle indkaldningsdage, indkaldelsesdage hedder det. Og der skal vi altså ind på skolen og have undervisning, som vi plejer, så der er vi ligesom væk fra vores praktiksted. Det er cirka sådan 10 gange på et halvt år, så det er ikke så tit-agtigt. Hvor gør jeg min lille kop kaffe? Den står deroppe. Jeg er kommet hjem venner fra cykelturen, og hold kæft, hvor er det koldt. Men hænder er helt røde, altså jeg skulle have taget vente med, så koldt det er. Og vi er så snart i maj måned. Øv for det. Men jeg har været i skole, vi har haft dem sådan sundhedsfremme og forebyggelse i sådan praksis. Så det var bare mega spændende og dejligt. Og nu er jeg kommet hjem, jeg har spist frokost på skolen, jeg havde sådan en klop sammen råbrødsmad med, så jeg er ikke sådan vildt sulten. Men jeg tænkte faktisk, at jeg ville gå ud og bage kanelsnegle, fordi vi har sådan en kanelsnegle, sådan en easy pakke. Jeg kan lige vise den bagefter. I ved godt, hvad jeg mener. Som jeg altså tænkte, jeg ville lave nu her. Mega hyggeligt. Sådan en lille eftermiddagssnack. Jeg kan slet ikke fatte, at mit 4. semester er færdig om en måned, så går jeg seriøst på 5. semester. Hvad sker der? Det er sindssygt, tiden er flot sted. Altså, det er helt vildt. Jeg kan slet ikke fatte det. Nu skal I se løjer. Den gemmer sig nemlig herinde. Tada! Det er altså sådan en her, jeg vil bage nu. Ej, det er så lækkert. Det har jeg virkelig lyst til. Jeg sidder sådan en god kop matcha eller et eller andet til. Så måske en lille serie, inden jeg skal ud af døren igen, så jeg lige kan lade lidt op. Jeg føler i alle mine vlogs, at jeg skal fortælle jer, altså, hvilken hygge jeg laver. Så når det er fredag, så er det fredagshygge, og om det er mandag, så er det mandagshygge. Generelt elsker jeg faktisk nok bare at hygge. Yay! Skal vi lige se, hvor meget 220 grader. Det skal den få. Bum! Ej, hvor er den henne? Jeg har købt en gær. Den kan jeg ikke finde. Jeg prøver
prøver lige at ringe til Anders og høre, om han ved, hvor gæren er. Det er virkelig skørt. Hej Musa, hvis du er her. Det er bare fordi, at jeg vil gerne bage kanelsnegler, så jeg købte sådan en gær forleden. Jeg ved ikke, om du kan huske det, om du har set den. Ja, det er også det, jeg mener. Ej, sorry, den er lige her. Haha, det er hygger du skal? Ja, jeg ville bage kanelsnegler, inden jeg skulle der. Ja, jeg vil lukke. Så kan du spise en kanelsnegler, når du kommer. Sit around and wait all day. You lay easy on my mind, like a candle I just burn away. All we really have is time. Hej venner, nu sidder jeg ude på badeværelset og skal lige til at gøre mig klar til at skulle ud døren, eller jeg har faktisk gjort mig klar. Men jeg sidder her selvfølgelig for at vise jer nogle af Pilgrims smykker her fra deres sommerkollektion. Så jeg har altså lige skiftet bluse til den her søde, lidt creme beige hvide bluse fra Naked. Jeg elsker den, den er sådan ret feminin med de her ærmer, eller sådan top, hvad hedder sådan noget? Skæringen på den her top er virkelig feminin, det elsker jeg. Jeg ved ikke, om jeg fik fortalt det i morges, men jeg skal i hvert fald ud og spise nu med Natalie og Lina inde på Vino Lillo, tror jeg den hedder, inde i byen. Og det er en virkelig god restaurant, jeg har været derinde før med en veninde. De sælger noget virkelig lækker vin og nogle gode pastaretter, så det er altså en anbefaling. Men jeg skal selvfølgelig lige nogle smykker på til anledningen, så det vil jeg altså vise jer nu. Jeg har blandt andet fundet de her to smukke frem, som jeg altså tænker, jeg skal have i ørerne nu, fordi de er sådan lidt ekstra, sådan lidt ude og spise-agtige, men de er ikke sådan for meget. Jeg kan godt lide det, når det er sådan lidt bling, ligesom dem, jeg havde på i formiddag, men uden at det sådan er for meget. Jeg vil bare ikke personligt have dem her på til hverdag, men det er jo meget sådan, hvad man godt kan lide. Men jeg elsker det, når jeg skal ud og lige sådan glæde mig lidt mere op. Tada! Jeg synes, de er super enkle og fine. Det er altså de øreringe, jeg har valgt at tage på i aften. Men jeg var lidt i tvivl, for der var altså dem her, som er nogle af mine favoritter, som jeg virkelig også synes er smukke. Altså hvis jeg skulle ud eller til et bryllup eller et eller andet, så ville jeg helt klart tage dem her på. De er så flotte og enkle, men samtidig så ekstra, især fordi jeg aldrig har lange øreringe på. Nede i beskrivelsesboksen skal jeg altså nok lige linke til de favoritter, jeg viser her, men der er jo virkelig, virkelig mange andre smukke smykker, som også er udkommet, så tag endelig et kig. Jeg overvejede til gengæld lige at tage lidt ringe på, for sådan at spice mine hænder lidt op. Jeg har jo altid min vielses- og forlovelsesring på, så det er sådan lidt kedeligt nogle gange, fordi jeg er vant til at have det samme på. Så nu tænker jeg faktisk, at jeg vil tage sådan lidt nogle store ringe på, for sådan at have lidt anderledes. Jeg kan godt finde på at have de her på. Mega seje. Og jeg elsker jo på Pilgrims ringe, der kan man altså justere ringene, så uanset hvilken ring du køber, så kan man enten bare gøre den større eller mindre ved deres smarte lukningsform. Det er virkelig, virkelig genialt, og sådan noget jeg elsker, så man ikke skal sidde og bruge tid og ja, købe en forkert størrelse hjem og alt muligt. Det er virkelig smart. Det her, det tror jeg altså skal være mit look. Jeg har været så heldig at få sendt en masse smykker hjem, så jeg kan lige vise jer lidt af dem, der er. Der er denne her smukke, smukke halskæde, som jeg godt selv kunne finde på at tage med til Paris, som jeg så snart skal til. Virkelig, virkelig fin. De har fået den smukkeste sådan sommerhalskæde med en søstjerne på. Prøv at veje den her til sådan en strandlook, det kunne være så flot. Og der hører altså også nogle små stikkerøreringe med. Det er jo deres sommerstyle, så selvfølgelig er der også kommet ankelkæder ud i alle mulige søde perle editions. Og øreringe, der hører til. Altså. Så fint og smukt. Se, hvem der kommer hjem. Arbejdsmusse. Prøv lige at vise, hvad du har lavet i dag på arbejde. Jeg har ikke noget billede af det. Har du ikke? Nej. Anders har lavet en virkelig smuk reol. Snapchat, har du ikke gemt det? Nej. Jo, du har det her. Wow. Virkelig flot. Det ligner lidt vores bare. Kan man se det? Jeg tror godt, I kan se. Det ligner lidt vores selvfølgelig, så skal det bare lige males. Ja, kæmpe, hva'? Nå, men nu skal jeg have noget vintertøj på, venner. Og så skal jeg ud af døren.
Anders fik jeg også lige smagt en kanelsnegl før. Den smager virkelig godt. Approved. Hvor har du fundet opskriften? Til den der bøtte der, skat. Vi havde noget skabet. Så man skal bare blande det hele sammen. Ja. Snyderen. Så venner, klokken er blevet 19, og vi er kommet ud fra restauranten. Eller Vino. Hvad var det, vi blev enige om, den hedder? Vinoria Lillo, tror jeg. Se, Lina, hun har styr på det. Jeg har sagt, at den hele tiden hedder Vinorillo, og det gør den ikke. Men jeg fik sådan en lækker pasta med hvidløg. Vinoria Lillo. Jeg kan ikke sige det. Og jeg fik et glas rødvin, og vi har bare hygget os, og det var så dejligt at se Natalie. Jeg skal også se ind igen i morgen, så det er hyggeligt til det vendt. Det var hygge. Men hold kæft, det er koldt. Jeg går helt og ryster. Ja, det giver ingen mening. Det bliver jo 17 grader i sådan næste weekend. Ja, det er åndssvagt. Og nu er det bare minus 2 eller et eller andet. Så koldt. Se, skat. Hej venner. Jeg har været hjemme og fået taget et dejligt langt varmt bad. Anders han sidder og spiller computer herovre ved vores skrivebord. Det er slet ikke forvist jer, men det må jeg lige forvise jer en anden dag. Det er blevet så fint. Vi skulle rigtig have haft det inde i vores stue, men vi synes selv, at det var sådan bedre, at det var herinde, fordi når man så har gæster, så sidder Anders ikke og spiller derinde, hvor jeg ligesom har gæster. Jeg har tændt min diffuser heroppe, og så har jeg tændt lidt stearinlys, og vil egentlig bare ligge og kigge lidt på min computer, og ja, egentlig bare sådan lidt hyggeagtigt Pinterest. Det elsker jeg altid at scrolle igennem, så det kunne jeg også godt finde på at kigge lidt på. Måske kigge lidt på nogle shoppe hjemmesider. Der er virkelig mange af jer i dag, der har delt flotte kjoler til mig på Instagram, fordi jeg har set min sidste vlog, hvor jeg snakker om bryllupskjole, og I er bare så nuttede. Altså, det kan jeg slet ikke forstå, I har lyst til at dele med mig. Men tak for at tænke på mig. Det kan være, det er jeres hjælp, der gør, at jeg i sidste ende finder en smuk, dejlig kjole. Men venner, nu vil jeg altså takke af for den her dejlige hverdagsvlog. Det har været stille og roligt med en dejlig aftale, og ellers bare helt almindelig studie, som jeg glæder mig sindssygt meget til at komme tilbage til, når jeg er færdig i praktik. Det bliver så dejligt. Og så husk, at jeg har linket til Pilgrims smukke sommerkollektion, som lige er lanceret nede i beskrivelsesboksen. Og så er der altså ikke andet at sige tusind tak, fordi du har set med. Tak for dig. Vi ses. Till the morning light.